Jeg vil gerne forklare beviset for differentiering af en potensfunktion eksemplificeret ved x i anden. Jeg har tegnet et koordinatsystem, og da det er eksemplificeret ved x i anden, hedder det fx er lig med x i anden. Og funktionen for x i anden er en parabel, så jeg tegner en parabel. Så har jeg et punkt her, som hedder fx, og det var y-koordinaten, og så har jeg x, som selvfølgelig er x-koordinaten. Og heroppe har jeg en anden koordinat, og den hedder fx plus delta x, og så må den hedde hernede x plus delta x. Så tegner jeg en tangent på, som er den grønne, og så tegner jeg en sekant, som er den blå. Det er A sekant og A tangent. Jeg har tegnet 2 punkter, så jeg kan beregne hældningen af A-sekanten. Og da A-sekanten er en lineær funktion, altså en ret linje, så må formlen hedde for hældningen A sekant er lig med delta y divideret med delta x. Og delta y er y2 minus y1, og det hedder fx plus delta x minus fx. Så det skriver jeg ind. fx plus delta x minus fx. Dividerer med x2 minus x1. X plus delta x minus x, det er delta x. Og da vores funktion hedder fx lig x i anden, så skal det være i anden. Så jeg sætter a sekant er lig med fx plus delta x i anden minus fx i anden divideret med delta x. Og f'erne kan vi bare tage væk. Så opløser jeg parentesen, så den hedder a sekant er lig med x i anden plus delta x i anden plus det dobbelte produkt, som hedder 2x delta x minus x i anden. Divideret med delta x. Og den er temmelig lang, så derfor vil jeg reducere den. Og det kan jeg ved, at jeg tager x i anden minus x i anden væk, fordi det er 0. Så den hedder delta x i anden plus 2x delta x divideret med delta x. Nu kan jeg ikke reducere den mere, så nu vil jeg dividere den. Så a sekant er lig med delta x i anden divideret med delta x. Det er delta x plus 2x delta x divideret med delta x er 2x, for delta x går ud med hinanden. 2x. Det vil sige, at a sekanten går mod 2
x når delta x går mod 0. Så hvis vi sætter 0 ind på delta x's plads, vil der stå 2x. Så a sekant er lig med 2x. Derfor går den mod 2x. Det vil sige, at a sekanten rykker sig mod a tangenten. Det var beviset for differentiering af en potensfunktion eksemplificeret ved x i anden.